Det jeg viser dig nu, det er det, der hedder en hoftecirkel i en lukket ledkæde. Du har det, der hedder din ledkapsel omkring dit hofteled. Vi tager lige at få genopfrisket, hvor det hofteled det sidder. Det svarer til, hvor dine forlommer på dine bukser de vil være. Så det er ikke ude på siden, det er ikke om på bagsiden, det er forsiden her. Kapslen den er med til at sørge for, at dit lårbenshoved på lårbenet her, at det sidder godt fast og stabilt op i selve hofteledet. Hvis man har manglet noget stabilitet omkring hofteledet eller et andet sted, f.eks. omkring kernen, så kan der ske det, at den forreste del af kapslen her, at den bliver alt for tight, den bliver for stram, den bliver for spændt, fordi den prøver på at give dig noget stabilitet. Det er noget, kroppen gør for at hjælpe dig, men det kan medføre nogle gener i form af smerter, i form af spændinger her hen over forsiden. Så nu viser jeg dig, hvordan at du får mobiliseret den her stramme kapsel på forsiden af hoften. Nu viser jeg dig på mit højre ben. Har du fået at vide, at du skal gøre det på venstre side, så spejlvender du bare øvelsen. Når det er højre ben, jeg arbejder med, så står jeg i sådan en skridtstående her med højre ben bagerst. Så holder jeg min rygsøjle lang og lige. Jeg bevæger mig lidt frem i det forreste ben, så allerede her der er der lidt stræk bag til her. Så herfra der laver jeg en cirkel sådan med mit bækken, med mit hofteled. Det vil sige, at jeg kører her. Så når jeg får lov til at komme ud her i krogene, så kommer der et godt stræk her hen over forsiden. Det jeg sørger for at gøre med mit bagerste højre ben, altså træningsbenet, det er, at jeg holder hele tiden knæet strakt, og jeg tænker hele tiden på, at min hæl den søger ned i gulvet, så jeg ikke på noget tidspunkt begynder at løfte hælen. I det jeg presser hælen nedad, så får jeg ligesom forlænget hele benet, der bliver en lille smule mere plads op i hoften. Så tager jeg lige og vender mig rundt, sådan så du kan se, hvordan det ser ud, når jeg står skridtstående, lang og lige ryg, forreste ben bøjer jeg lidt ned i. Jeg har hele tiden strakt bagerste knæ, hele tiden hælen i underlaget, og så laver jeg igen cirklen her, for at få mobiliseret forsiden. Så kan det være, at vi har lavet den specifikt til dig, at du har brug for enten at udadrotere din hofte, eller indadrotere din hofte. Det vil sige, peger tæerne udad eller indad. Og det er ikke kun nede i foden, det her det sker. Det er hele benet, der enten skal rotere indad eller udad. Så hvis nu vi siger, at du har fået at vide, at du skal lave en hoftecirkel i en lukket ledkæde med træningsbenet indadroteret, så står jeg på samme måde, men jeg roterer hele benet en lille smule indad. Bøjer stadigvæk ned i forreste ben, holder ryggen lang og lige, søger stadigvæk med bagerste hæl, og jeg laver cirklerne både med og mod uret. Det var den ene vej, og modsat. Når du laver dem her, så må du meget gerne gå lidt på opdagelse. Det vil sige, lad være med hele tiden at stå i den samme afstand mellem fødderne. Du må meget gerne mærke efter, hvad sker der, hvis jeg står lidt bredere? Mærker jeg så mere eller mindre? Hvad sker der, hvis jeg står lidt smallere? Så du hele tiden får ramt de områder af vævet, som der har mest brug for mobiliseringen. Som udgangspunkt 1-12 stykker med uret, 1-12 stykker mod uret. Der er ikke noget, der er mejslet i sten. Det skal ikke gøre ondt det her. Kan du mærke, når du har lavet de her 10 stykker, det føles rart, det føles som om det løsner, der er brug for noget mere, så er der fint grønt lys for, at du kan fortsætte og adde lidt mere på, hvis det er det, der er behov for.